Ja, hej igen. Det bliver bare lige en kort update den her gang. Sidste uge fortalte jeg jo netop, at jeg havde fået samlet opgaven, og det har været sindssygt spændende, fordi det har sådan givet et mere holistisk blik over hele opgaven fra start til slut. Og det har faktisk gjort, at jeg har brugt hele den her uge på simpelthen at gennemlæse og revidere, simpelthen omskrive mange afsnit, bytte lidt rundt på nogle tekstafsnit, men altså også kigge på det sproglige, få det til at lyde, som om at det er det her speciale, som der jeg skriver. Så simpelthen revideringsarbejde er opgaven, han stået på, og dermed så er jeg stadigvæk til gode at komme med det her udkast, så man siger, komme med min udarbejdelse af testsiden, som det skal munde ud i. Men det har i hvert fald givet en masse, sådan, ja, i forhold til opgaven, den virkelig begynder at tegne sig som en opgave nu. Og ja, så det bliver også jul i år, og så er det kun at få lavet den her testside. Jamen det er det, jeg mangler ligesom for at kunne sende den ud i start i januar. Så kort og gode meldinger fra, jamen opgaven er virkelig blevet, er ved at blive en rigtig opgave nu. Og ja, der er kun en video-update tilbage, og så skal jeg så gerne være klar til at sende testen ud, og så kommer der sikkert også en opfølgning på det. Men det er ved at være jul, så glædelig jul herfra. Og ja, der venter kun den sidste update på næste søndag. Så hej.